Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi smage mærkelige chips. Og vi har allerede åbnet dem, fordi vi er så sikre. Og det er en collab mellem Mr. Banana og Alka-Food. Nej, nu kommer vi lige. Der kommer de. Skynde os. Nej. Det smager godt. Du må ikke finde ud af det. Hvorfor lukker du døren ikke? Okay, nu kommer der ikke nogen forstyrrelser. Rens for resten. Okay. Alka-Food er super sød. I burde subscribe til ham. Han har lige givet mig slik. Også subscribe til Banana Mr. Banana X1000. Det er den eneste måde, der Der er ikke noget sådan, så Amen for helvede. Min mor er der lige. Det er lige. Hun er lidt tynd. Nej. Der kommer en baby, så lige slutter videoen. Ikke en baby.